Jeg synes, det er et interessant billede i kraft af, hvordan altså, der er så mange forskellige overflader på det, som giver det sådan nogle forskellige rum. Det er interessant, at det er ovalt billede, og det er bagvedliggende. Der er også faktisk et billede, som ligner sådan noget træ. Og så er det det der balustrade i baggrunden. Det gør det sådan lidt smykkeagtigt, sådan ornament. Jeg synes, det bliver et andet. Det er ikke bare den der scene med frieriet, man kigger på, men det er selve de der flader i billedet, synes jeg også er ret interessant.